Hej folkens, velkommen tilbage til noget mere Team Fortress. Og som sagt, som I nok så i sidste episode, jamen så prøver jeg med nogle diverse loadouts at se, hvor godt jeg kan klare med det. Den her gang her, der har jeg et loadout her, som jeg har fundet ud af, det er rimelig overpowered efter gunmetal opdateringen. Det loadout jeg har, det er The Airstrike, som der er en rocket launcher, hvor at når du rocket jumper med den, så skal du skyde latter lidt hurtigt. Og ja, hver eneste gang du dræber, så får du en ekstra skud, så den kommer op på 8 skud. Før i tiden kunne den op på 7, nu kan den komme op på 8. Og den har næsten ingen downsides længere. Så den er blevet rigtig, rigtig god, og den skulle vist være rigtig overpowered på grund af det. Med den, jamen hvad passer bedre sammen med at strike end the base jumper? Det er par... Jeg vil kalde det for paraplyen. Det er... hvad den man kalder sådan en der? Det er... faldskærmen, hvor du kan... ja... bare glide i luften, og så har vi det Market Gardener, fordi ja, den matcher bare sammen med det, fordi at hey, du rocket jumper konstant, så selvfølgelig passer det ind at bruge Market Gardener til der. Så det er i hvert fald ideen, og ideen er så lidt på at se, om faktisk om det her det er så overpowered, som det godt kunne ligne, det er. Så ideen er, gør sådan her, og så airstrike dem. Godt se allerede nu, hvor hurtigt man bare... wow, det spammer helt vildt. Prøv at tænke, når jeg begynder at få flere rockets på en gang. Sådan wow, ham der sniperen ikke. Hvis man havde været god, ikke, så havde han nakket mig. Lol. Og ja, det, jeg kan lide det, at det her våben her, der næsten har en indbygget killstreak ting i sig, fordi den viser, hvor mange kills jeg har nede i bunden. Okay. Vi skal lige have noget liv, fordi ellers så kan jeg ikke begynde at lave rocket jumps. Ej, hvor nederen ham der, der sidder og spammer bonk. Okay. Lad os se. Nu har vi i hvert fald 5 rockets. Ej, hvor nederen sted den står. Ah, den står faktisk okay, men... okay, lad os se. Wow, hvis han ikke havde flyttet sig, ikke, så var han bare blevet owned. Sådan der. Kom så. Liv. Oh shit. Nej. Hvor var det nederen? Han skulle bare absolut tage den lige foran mig. Nej, jeg blev skiftet. Jeg hader autobalance. Der er ikke noget værre end at have hjulpet det ene hold, som blev skiftet over til det hold, der bare klarer sig elendigt på grund af, at man har hjulpet dem, eller... måske så kan man ikke lige sige det på grund af mig selv, men... man har i hvert fald gjort noget for at få dem op at køre, og så bliver man bare skiftet over på det andet hold, og bare sådan... nå, tak for det spil. No! Stop it! Gå væk! Wow, han airblastede han ikke lige min rocket ind i ham? Det var i hvert fald rimelig godt gjort, hvis det var med vilje. Okay, nu har vi 7 rockets. Ej, nu taber vi os. Ej, jeg kan ikke se, der var et sentry der. Ej. Meh. Det var ikke så godt. Det var det særligt, jeg havde lige ellers lige 7 rockets på en gang, men... det kan godt være... jeg ved ikke, om det er den bedste bane til det hele taget. Altså generelt er det jo bare, at det gælder om, at det skal være en bane, hvor der er masser af... masser af steder, hvor du kan hoppe, og hvor folk de står sådan rimelig
sammenklemmende og sådan noget. Det er nok det bedste til sådan noget her. Skal vi se, nu skal vi bare vente på de i gang. Wow, det var godt nok et dårligt job. Sådan her. Det er sådan ideen jo at gøre det der. Og den bliver så bedre og bedre for hvert kill der. Før i tiden, der var der nemlig nok sådan en grund til hvorfor at man ikke, at det ligesom er blevet så meget bedre. Før i tiden, så var der et rimelig stort debuff på, det vil sige at man skadede ikke ret meget med airstriken. Så det var sådan et, ja, du havde 8 rockets, men de var ikke særlig meget værd. Så det var sådan lidt det der med, ja, du fik en masse rockets at spamme, men i sidste ende, så kunne du lige så godt bare bruge det om et andet våben, fordi du skadede egentlig ikke ret meget mere. Lad os se, om vi kan. Jo. Godt se, det her våben her, hvis du kun skyder normalt, så er den ikke rigtig... Wow, pil i panden. Hvis du kun skyder normalt, så er den ikke særlig brugbar, men... Bare, den er faktisk tæt på at være det samme. God. Åh, det er en af de her typiske baner. Så Badwater er en af de her typiske baner, hvor man bare går helt vildt langt, hvis man først er død. Go. Ej, det var uheldigt. Ja, lige nu går det faktisk ikke så godt igen. Så overpowered som det her loadout skulle være, synes jeg ikke det går så godt. Ja, den der spion af. Det skal nok hjælpe at gøre dig usynlig, mens du tager skade på grund af, at du bløder. Det skal nok hjælpe. Wow. Man er egentlig helt glemt, hvor langsom level 1 teleporter egentlig er. Så man er altid vant til alle level 3 teleporter nu. Så det er sådan, at man glemmer helt, hvor langsom level 1'er faktisk var dengang, hvor det var det eneste level, der var til dem. Wow. Yay, der fik vi en. Nej. Ja, liv. Nej! Au. Nej! Ej, det var så tæt på, ellers vi har fået ham. Altså, ja, se, du kunne ikke airshot mig, hva? Så lad os se, om vi kan klare os bedre nu. Men ja, det er første gang, jeg egentlig rigtig prøver det her loadout her, så... Det er ikke sådan, jeg har siddet og prøvet det her rigtig før. Jeg brugte heller aldrig nogensinde Airstrike dengang den udkom, fordi... Det var alene de her våben her, som der var obviously dårligere. Wow, hvorfor skød jeg ikke ham? Han var da virkelig tydelig, at han var spy. Men ja, det var en af de der våben der bare var tydeligt dårlige dengang den udkom, så jeg fik aldrig prøvet den, men efter at jeg har buffet den her nu. Jamen jeg har skudt sådan 7 rockets af på en gang, det er jo mega overpowered.
Ah, og oh, wow, han hoppede lige ind i den. Så nu har vi full rockets. Skal vi bare lige have liv. Ja, han var spy, det var meget tydeligt. Okay, lad os se om vi kan airstrike nogle af dem nu. Ja, okay. Smukt. Ja, okay, bare gør dig usynlig foran mig, det skal nok hjælpe. Har du ikke nogen idé om, hvor jeg var henne, eller hvad? No! Flygte, flygte, flygte. Så indtil videre har vi da 6 kills i træk, altså det går da ret godt. Hvor er det absurd, hvor mange rockets man får. Så har vi 8 kills. Wow, jeg missede alle mine skud på ham. Ja, airblast det her. Nej, de er væk. Opgrader den, NG. Hvad er det så, han går rundt med ham der, eller hvad? Han går også rundt, også rundt med Market Gardener. Okay, dit op. Nej, jeg nåede lige præcis at røre jorden, så talte det ikke længere. Ej. Det er faktisk egentlig, den der shotgun vil faktisk være rimelig god til, til egentlig faktisk at prøve at slå nogle her som mig ihjel lige nu. Eftersom at den jo minicritter folk, som der hopper i luft, eller som er i luften, så vil den jo faktisk være rimelig smart. Fordi ja, og den minicrit en som der gør det her, det med for at dræbe nogen, der bliver nødt til at lave de her hop. Oh shit. Dejligt med. Skal lige flere kills, så jeg lige kan få lidt mere. Så. Perfect. Nej, nu vinder vi. Nå, jeg klarer mig faktisk. Jeg var faktisk en, der klarer mig bedst. Wow. Okay, lad os prøve en anden bane. Okay, lad os prøve at se, hvordan det går, hvis vi prøver at spille på Neo. Det er en af de der nye gunvel-baner. Jeg ved faktisk ikke, om det er en særlig god idé, fordi der er rimelig mange sådan indhegnede områder, og der er det ret svært at lave det her. Jeg går lige blandt ham, der bare løber blandt alle. Så der er ret indhegnet her. Det kan faktisk være en rimelig stor. Wow. Ej, nej. Han skal ikke skyde mig med den. Han troede lige han fik mig der. Hvorfor kan jeg blive op i luften heroppe?
Hvad var der så? Var det fordi, at der var ild i mig, eller hvad? Så det kunne faktisk ligne, at når der er ild i dig, at du faktisk bliver skubbet opad på grund af nok blandt damage'en. Okay. Godt så fedt, hvis det bare var sådan en detalje med, at hey, der er ild i dig, så derfor kommer der varm luft i din... ind i din, hvad det hedder, faldskærm, så derfor ryger du op. Det er faktisk en rimelig nice detalje at vide. Okay, ham der, han opfører sig mærkeligt. Nå, han var ikke spy. Ej, vi skal ikke allerede skifte rundt nu. Kom så. Ja, det sørger for, at man holder sig op, når der er ild i en. Det er smart, det vidste jeg slet ikke. Nå, så fik vi da en. Og en for random crit. Yay, medic, giv mig liv. Ej, jeg har bare ikke nok ammo. Wow, hvor det nederen, jeg bliver übercharged på den måde. Og bare totalt spilder den. No, no, no! Awww. Okay, ja, det ser slet ikke dumt ud, det der. Måske ikke den perfekte bane til at bruge det. Jeg synes ikke det, altså det gik meget, egentlig meget fint sidst, men jeg vil nu sige, jeg tror jeg kunne klare mig måske bedre med den normale rocket launcher for den sags skyld. Lad os prøve at se, hvad det er for en bane den skifter til, den her server her. Lige bare for at se, om vi skal blive inde på den, så kan vi se om det kan hjælpe. Men jeg vil sige, umiddelbart, der tror jeg næsten, at jeg vil klare mig bedre bare med normalt loadout i stedet for den her, airstrike loadout. Altså, det er meget fint og sådan noget, og selvfølgelig, men det kan godt være, at jeg ikke lige har fundet en rigtig bane, hvor det her det virkelig bare er totalt overpowered og så godt, som det nu lige kan være. By the way, den her bane er bare mega fed. Det er en mega fed måde, at den sådan starter ud på og sådan noget. Okay, det... Tja, der er mange åbne områder og sådan noget her. Det er det, du har brug for, men du skal... Jo længere tid du kan svæve, jo bedre. Okay, lad os se om det går bedre her. Wow, jeg lavede slet ikke rocket jump der. Jeg er ikke så god til det med den her... Jeg er ikke så god til at gøre det med den her, med, hvad det hedder, faldskærm. Jeg har det med at komme til at tage faldskærm ud, før at jeg flyver. Og så stopper du op i luften, og det er ikke sådan så godt. Ja, ham kan jeg ikke ramme. Her har vi i hvert fald en, vi lige kan gå efter. Kom her. Eller ej, han er gået ned der. Nej. Åh, det var tæt på. Wow, igen tæt på. Wow, ja okay, det går ikke så godt. Den her bane er ret træls, det er, fordi der er ret mange lukkede områder. Der er jo tag næsten over det hele, så det gør det ret svært at gøre det ordentligt.
Så det virkelig er så overpowered, som man hørte det var. Tja, måske en rigtig bane er det så overpowered. Men lige præcis i hvert fald den her bane for eksempel, der er der mange andre ting, jeg kunne forestille mig var langt mere effektiv end der. Ja, okay. Lad os lige finde en anden. Lad os prøve en sidste bane, og i det tilfælde lad os prøve Dustball, der var sådan en rigtig klassiker. Jeg kunne jo, der er også en af de baner, hvor man kan jump rimelig effektivt. Der er dog også en af de baner, hvor der er rimelig meget indelukkethed, men derimod, så kan det jo være, at vi kan være heldige. Og så, ud med dig. Så, der fik vi også første. Nej, jeg smadrer slet ikke mig selv der. Wow, 20 sekunders respawn? Virkelig? Wow, det er godt nok lang tid. Nu bliver den nakket med det samme. Wow. Om det her loadout, det er så overpowered, som folk gik og sådan går og siger, det er. Jeg vil gætte på, nej. Fordi, hold op, det gik hurtigt, det der. Det er sikkert meget over, altså det er sikkert godt, hvis nu du vender dig til at bruge det ordentligt. Så er det garanteret mega overpowered, det her loadout her. Men i hvert fald lige, hvad jeg har prøvet indtil videre, der er det sådan et, ja, det er godt, men det er ikke det mest overpowered loadout, jeg har prøvet. Jeg har jo selv spillet det her spiller lige siden det udkom dengang, hvor at, man skulle faktisk betale for at spille spillet, altså i beta-perioden. Så det er også derfor, jeg har det der badge der for det. Så jeg har spillet spillet lige siden det udkom. Har den der. Så det spillede lige siden 21. september 2007. Det var et par dage efter beta'en startede, så jeg er ikke lige med for den allerførste dag, vel. Men, jeg har spillet rigtig længe, og det jeg ved ikke. Der har været mere overpowered ting end det her i spillet før. Men det er så igen nok også bare mig, der ikke har vendt mig nok til at bruge det. Så vi kan lige prøve at se, nu alligevel er i gang. Skal vi prøve at se, om jeg kan dræbe nogle med Market Gardener? Om vi kan give nogle af dem et slag i hovedet. Men ja, der har jeg aldrig nogensinde været god til, by the way. Jeg har aldrig været god til, at Rocket Jumper så går ind og smadrer nogen med wow, han blev instant headshotet. Okay, der var Nova Powered. Wow, det var i hvert fald overpowered. Der dræbte jeg da lige tre på en gang. Hvad var det for achievement, jeg fik? Fik jeg en for at dræbe tre mere strike, eller hvad? Wow. Ja, okay, der kan jeg godt se. Der var den overpowered. Det værste, der havde kun 4 rockets. Hvis jeg havde haft 8 rockets, så havde jeg nakket hele dem alle sammen på en gang. Hold op for et ringhold, det der med, at de bare stiller sig instant ud og bare camper. Og så. Nej! Ej, hvor nederen. Ej, hvor er det? Hvor er der bare lang respawn? Det er helt vildt. Wow, hvad er det for nogle. Jeg ved godt, det er en Valve server, ikke? Men alligevel. Wow, hvor er folk dårlige. Ja, okay. Okay, så lad os konkludere lidt. Er det her overpowered? Hvordan var det, at det her loadout? Det var okay. Det er ikke sådan, jeg sidder og har lyst til at spille videre med det, fordi de fungerer okay, men det var ikke det verdens bedste loadout. Hvis jeg har andre loadouts, I tænker, I gerne vil se mig spille, så fortæl mig, hvilken klasse det er, og hvilke tre våben, I gerne vil se mig bruge. Det vil sige, det er ikke bare like, hey, du skal spille sniper, det var sådan, der spurgte om på et tidspunkt, fik jeg bare det med. Ah, du skal spille sniper, og sådan lidt, hvad for nogle våben, det er det der pointen. Så hvilket loadout kunne I synes kunne være rigtig, rigtig sjovt at prøve at se mig spille med, og se, hvor godt jeg kan klare mig med. Så ja, jeg vil egentlig bare sige rigtig mange tak for smed, og ja, see ya.